fodboldtræning sammen med Anne, Jonas, Mante. Søndag. Men vi skal lave 3 gange på hvidebukket. Først er Jonas, der står. Det er ham her. Hvem er det så, der skal stå på? Det er David. Og næste gang er det Der skal stå. Og ja, vi begynder bare. Og 3, 2, 1. Hvem er det overhovedet? Sådan der. Ja. Man kan se, at de står klar herude. Så løber de derovre. Bolden ligger derovre. Hvor mange mål er det, man skal score? Hvad? Husk også at knippe. 1 mål, Ja. og man er videre. Hvordan var det at score? Det var fedt. Jeg har slet ikke forventet det. Nej. Målmand, hvordan kan du ikke redde den der bold? Det er skidt. Der er stræt bold, så ja. Okay. Jeg har ikke så meget at gøre. Bare kom videre. Jamen, til fodbold faktisk. Men det gør Malte ikke. Men ham der alligevel løber der. er han rigtig god. Ham i den røde trøje, det er ham, der går til fodbold. Og jeg går heller ikke til fodbold faktisk. Men alligevel er vi faktisk gode. Sådan der. Vi træner også over i skolen, spiller kampe. Vi vinder næsten alle vores kampe. Det er fordi, vi er et godt team. Vi spiller sammen. Let's go! Yeah! For those of you that want to know... Og hvad siger du til målmanden? Hvad siger du til målmanden? Er han ikke reddet? Målmand, du er psykopat. Og en loser. Frederik får sit straffe nu. Jeg har 3, jeg scorer på 2. Og fordi han scorede. Alle de var nede med det, pigerne de dissede med det, for drengene elskede med det, aldrig nær med den, der var alt kendt med det. Frederik er ude i første runde. Ja, jeg havde læst, at jeg ville skyde der. Men siger, jeg vil ikke skyde der. Jeg ved det godt. Og det er 2 mål, ikke? Jo, det er 2 mål. Nej, bare ikke. David løber med bolden. Han prøver at drible ud af Malte. Han prøver at snude. Han løber udenom Malte. Laver Tuni. Nej, der er Tuni. Og han laver Tuni igen. David står bare der. Venter på, at han kommer. Skyder. Skår ikke. David går efter bolden. Og I skal huske at abonnere til Frederiks kanal, som der hedder Michael Lindskov Pedersen. Husk at stave det rigtigt. Michael, så staves M-I-C-H-A-E-L. Fordi der er mange, der kommer til at skrive M-I-K-A-L. E-A-E-L. Ja, det er C i stedet for. C og H. David, han løber nu. Skyder. Skruer ikke. Undskyld, Jonas. Det er rigtigt. You shake it, I can't believe it, I ain't never seen a ass like that, the way you move it. Hvad har du at sige, Malte? Jeg er bare tunet totalt. Vi er i gang. David skyder sit første straffe. I don't believe it, it's almost too good to be true, I ain't never seen a ass like Okay, jeg gider ikke en rigtig tak i move it, you be my slinky go. Selvom man har gemt det, kan man ikke få det. Det var Malte, der skød det der skud. Han der står lige derovre. Hvad har du set, til du brændte? Fuck you, målmand.
Langt forbi. Nogle kaffe. Der er jeg sådan en kaffe. Jeg har været. Just let it slip. Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps Hvordan on troede du, at finalen ville gå? Når du først fik straffespark, var du først lidt bange for, at du tabte den, når du fik straffespark?